Den lille pige skriger, og Sion bestemmer over mig, men Sion skal skride, for hun bestemmer ikke over mig. Mine dæmoner trækker i mig, jeg er ved at blive vegal, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til alle mine nederlag. Men jeg ser lyset frem, kæmper over det hele, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, jeg er ved at blive illegal. Du ved ikke, hvad jeg skal sige til det her fucking shit, du ved ikke, hvad jeg skal sige til al min fucking had. Jeg har så meget had, at det er ved at blive sindssygt, for du ved ikke, hvad jeg har gjort, siden jeg var blevet født. Du skal vide, jeg har haft en masse selvmordstanker, men det er ikke fordi, jeg er en snuset taber der. Det er fordi, at jeg har mine sindssyge tanker der. Og det er fordi, jeg har en diagnose som antikose. Det er fordi, at de kalder mig for illegal. Det er fordi, jeg er blevet diagnose til at være stjernepsykopat. Og jeg skal bare vide, jeg har ikke fået nok af mit shit. Jeg kæmper til det sidste, det er engang for sjov det her. Så tænker du for sjov, så er du en nar. For du skal vide, jeg skal du fan, og jeg er stolt af det der.